Den går sådan her. Det er min første udstilling. Jeg hedder Pato, hvor jeg plejer at synge og danse. Nu er jeg åbenbart på sengen og tegner. Det hele startede lidt under corona. Der var ikke rigtig tid til, at folk kunne synge og danse. Så planen var bare lidt at begynde at tegne lidt, og gjorde at der var ikke nogen plan med det. Det var bare noget, der var grineren. Og det har så udviklet sig, at de søde mennesker fra Freespace og Købs har inviteret mig herind og for at vise mine små streger på deres smukke lokaler. Jeg skal sige, fordi det er meget overvældende. Normalt så er jeg vant til at stå foran rigtig mange mennesker og synge, og det her det er mere nervepirrende. Det her det er virkelig, når jeg skal stå og snakke om sig selv. Det her det er nok det mest personlige, jeg nogensinde har lavet. Fordi at normalt så har jeg en mixer foran mig, og jeg kan sørge for, at ting skal lyde ligesom det skal. Det kan jeg ikke her. Nu er det lavet. Nu hænger det på væggen. Okay. Kan du se mig her, når huset drømmer? 2025. Crying on